Jak Karlsson, du har spillet din sidste kamp for Moss Thy håndbold og skal fra næste sæson til Team Tvis Holstebro. Er det noget, du ser frem til? Det gør jeg helt vildt mig. Vi glæder os alle sammen. Og det er en drøm, jeg har haft at spille som jeg spiller på et professionelt og spille blandt med medaljer. Så ja, vi glæder os. Du har været 5 år oppe i Moss Thy håndbold. Hvordan vil du se tilbage på din tid heroppe? Ja, ved det første år var det lidt sådan bøvl med, jeg fik ikke så meget spilletid, og så skulle jeg lige vende mig til danske liga. Men efter det første år, så synes jeg, at det har sgu gått okay. Og ovenpå det slutspil, vi havde med Moss Thy, så det var helt vildt, en vild sæson, den sæson. Så. Og du har skrevet under på en 3-årig kontrakt med Team Tvis Holstebro. Ja. Så du skal højst sandsynligt spille europæisk håndbold nogle sæsoner. Ja, det håber jeg i hvert fald. Vi prøvede at have med Moss her for nogle par år siden, og det synes jeg var meget sjovt. Og måske at komme lidt længere end de 3. og 4. runder i EHF-cupen til at starte med. Så må vi se, kunne det godt være en Champions League-plads til næste sæson også. Og ved du ikke. Hvad vil du savne mest op i Moss Thy? Jamen, publikum selvfølgelig. Når vi spiller på hjemmebane, så er det en god opbakning, vi har. Og så alle venner udenom banen også. Og, det er 5 år, og jeg kommer til at savne meget, faktisk. Herfra skal lyde held og lykke nede i Tvis. Ja, tak for det.